selv. Jeg hedder Anders, og jeg er lærerstuderende. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan man bruger Words eget system til at lave APA-henvisninger og referencer. Og jeg vil fortælle 4 ting om APA. For det første, hvordan man opretter en kilde. For det andet, hvordan man refererer en kilde. Og for det tredje, hvordan man laver litteraturlisten. Og så det vigtigste måske, hvorfor er det værd at bruge? Hvorfor synes jeg, det er awesome? Jeg går i den her video ud fra, at I allerede ved, hvad APA-referencestandarden er, og hvordan I ellers holder jer opdateret på den. Men sådan ganske kort, så er det den her hjemmeside, man ellers skal ind på. Og det ser sådan her ud, det er Høgskolen i Hedmark, hvor der på forsiden ligger en APA-eksempelsamling, som man ikke skal gemme på sin computer. Den ser sådan her ud, fordi den bliver hele tiden opdateret. Og der er 32 sider, men det skal vi ikke lade sig skræmme af. Der er 3 sider her i starten, hvor man får the basics af, hvad APA-henvisninger går ud på, hvordan man laver dem. Og så kommer der en masse eksempler. Og det er så her Word er god, fordi den kan hjælpe jer med alle de der eksempler. De fleste af dem kender den, og nogle af dem kan den selvfølgelig ikke helt finde ud af. Det er så der, det kan være en god idé at dobbelttjekke eller sætte sig lidt ind i den pdf-film fra Høgskolen i Hedmark i første omgang. Men måden man laver en reference på her, det er heroppe under referencer, administrere kilder. Så kan man se her, at jeg har en liste herovre af hovedliste. Det er mit arkiv, det er dem jeg har brugt igennem den tid jeg har anvendt systemet. Og herover i den aktuelle liste, der er de kilder jeg har aktiv i det dokument jeg arbejder med lige nu. Man kan kopiere dem frem og tilbage. Jeg kan fjerne fælles mål her. Så ryger den væk heroverfra, men er stadigvæk i listen. Og nu forsøger jeg at kopiere den. Det hjælper selvfølgelig ikke så meget. Men for at lave en kilde her, så siger man ny. Og så vælger man her i drop-down-menuen, hvilken kategori man vil have. Og det vil oftest være en bog, I laver, eller et afsnit i en bog. Det der så er fedt at vide her, det er, at her, når man markerer forfatterfeltet, så hernede, så kommer der et eksempel, hvor den fortæller, hvilken formatering den gerne vil have. Jørgensen, Per, mellemrum L, semikolon, hvis der er så en ny forfatter. så kan man bare plotte ind her. Titel på bogen, år, vi udgiver, det giver sig selv. Hvis nu der er en redaktør på bogen, man skal have med, så klikker man hernede, vis alle bibliografifelterne, folder den lige noget ud på gang. Sådan. Så nu redigerer jeg en af de kilder, jeg allerede har lavet her i listen. Og så har jeg et afsnit i en bog her, som Andy Højhold har skrevet. Og hans afsnit hedder det her. Og bogen hedder Folkeskolen efter reformen. Og de sider, jeg så har brugt af ham, det er så dem der. Grunden til, at der ikke så står en forfatter, det er fordi, der er en redaktør på. Så der har jeg været nødt til at folde den ud, dengang jeg har lavet den her. Hvor, så kan man se redaktøren her. Der var 3. Dem har jeg så tilføjet. Og så kan man så se her i bibliografiposten, som den laver et eksempel af her, hvordan den vil gengive det i litteraturlisten. At der sætter den så faktisk de 3 redaktører ind med den parentes red, som den korrekt skal. Så det laver den faktisk rigtigt. Godt. Det var lidt om, hvordan man opretter kilder. Det kan I selv lege videre med. Når man så vil referere dem inde i teksten, så kan man for eksempel have her et stykke tekst. Markerer man, rykker ind. Så vil vi så lave henvisningen nu. Det siger vi så, så bruger man indsæt citat her. Og det er så, nu vælger jeg egentlig, at den laver forkert for at vise noget. Der. Den tager titlen med ved en fejl. Og jeg tror det er fordi titlen slutter på et spørgsmål, så han ikke kan finde ud af det. Så siger man redigere citat. Så siger man skjul titel. OK. Så står det rigtigt nu. Det man så også kan gøre, det er, at man kan sige, sæt sidetal på. Her, side 34, kommer det fra det citat. APA-standarden siger ikke, at man skal have sidetal på, men det er en god idé at gøre. En anden ting, man så også lige skal være opmærksom på her, det er, hvis man indsætter et citat med flere forfattere. Her er der 4 forfattere på den jeg vælger her. Hvis man så bruger den igen, så siger APA-standarden, at man må skrive det første forfatters navn, og så et alt. Det er noget, man kan se det første eksempel her. En bog med 1 forfatter, så skriver man altid
2 til 7 forfattere. 2, så skriver man altid alle, begge, men 3 til 5 og 5 til 7, så må man skrive et al her. Og det kan Word selvfølgelig heller ikke finde ud af. Så det man kan, det er, så skriver man den igen. Så kan man sige, konvertere til statisk tekst, så kan man ændre det her. Selv, og så kan man skrive et al. Og så sparer man jo nogle tegn i sine opgaver, så man hurtigt løber tør for. Men så gør man det ud over det også rigtigt. Godt. Når man så har de her ting, og man har skrevet sin opgave færdig, så har man jo en liste af kilder her. Man kan jo ikke se her, dem der er flueben ved det, dem man har refereret i teksten. Og man skal helst ikke have nogen kilder med, man ikke bruger i teksten. Det er ikke så smart. Men det gør man selvfølgelig. Så laver man i et sideskift, kommer ned på en ny side. Og så når man vil have sin litteraturliste, så går man her ind under referencer igen og bibliografi. Så kan man bibliografi eller referencer, det er bare titler. Så kommer de her alle sammen. Arbejder man så videre i dokumentet, så kan man altid opdatere den her undervejs. Og så let er det rent faktisk. Og jeg håber, at I allerede kan se, hvor meget tid I kan spare. Fordi hvis man skal sidde og gøre det her manuelt, vi brugte i vores studiegruppe et halvt år på at lære det her dokument at kende og øve os i det manuelt. Altså selv at sidde og taste ind hver gang. Men da vi så opdagede, hvad Word rent faktisk kunne, det er så meget nemmere at skrive opgaver. Altså, det er helt vildt så meget tid, man sparer. Især til en 4 timers eller 5 timers eksamen, eller 24 timers eksamen for den sags skyld. Man sidder bare og plotter sine kilder ind undervejs, fordi man bruger jo de ting, man har brugt igennem sit studie. Dem har man jo allerede. Altså, I kender sikkert allerede effektiv undervisning, som en grundbog i undervisningskendskab. Og den vil I komme til at bruge i alle 4 år i lærerstuderende, så det er godt givet ud at begynde at arbejde med det her system inde i Word, fordi I sparer så meget tid, også forenklet fælles mål for eksempel, og fagformålene i fagene. I kommer til at bruge det til hudløshed, og det er bare at gå ind og plotte dem ind, eller vælge dem simpelthen fra jeres eget system, når I skal bruge dem. Og det bliver I simpelthen glad for, hvis I allerede går i gang med nu. Og man kan jo også dele referencer med hinanden, fordi hvis I åbner et dokument, som en af jeres medstuderende har lavet, og der er sådan en henvisning inde i APA-systemet, så kan I jo bare kopiere den over. Så har I den inde i jeres eget system. Det var ordene. Tak fordi I så med, og jeg håber I kunne bruge det til noget, og ellers så er det bare ærgerligt. Ciao.